På heden hedder et dejligt, dejligt digt af Valdemar Rørdam. På heden. Skal det ske, så grav min grav, men helst i en høj på heden. Ingen sten og ingen stav skal stå derpå, kun lyng og strå til læg over lærkereden. Gør min grav kun arm og lav, men læg den så helst på heden. Ti der kan brystet vælves hvidt, og frydes ved friske vinde, og synet rider ørnerigt. Jeg så mig om, før dit jeg kom, der var mine øjne blinde. Nu så jeg, at midt jeg i verden stod, og selv måtte vælge mig vej for fod. Mit valg var frit, mit valg var mit, så faldt der mig sang i sinde. Når fart jeg så på folkevej, med grøfter til begge sider, til trommeslag og lige om leg, hold mund, giv akt, hæng i, hold tabt, så tænkte jeg, at de gider. Nej, ude på heden er godt at gå, med foden og fangsten at agte på, for jægersmand med jagtforstand og hjerte for årets tider. I lyng og sand bliver gangen sen, men styrker des mere, det trøster. Og så er hvilen sød for en, når tæt mod kvæld man fandt et væld og diger af jordens bryster, og lytter til lyde fra fugl og kryb, og aner, hvor verden er hvid og dyb, så sjælen gror sig rig og stor, og taler med tavshedsryster. Jeg fandt mig en ven i går og hus, hvor ild over arnen brænder. Jeg sad ved bord, jeg drak af krus, jeg tog og gav på hjertets krav med ærlige, åbne hænder. Men aldrig jeg slog mig bag mur til ro. Min hede blev fast, jeg tro. Var tomt mit liv for barn og vin, den rigere favn jeg kender. Skal det ske, så grav min grav, men helst i en høj på heden. Ingen sten og ingen stav skal stå derpå, kun lyng og strå til lag over lærkereden. Gør min grav kun arm og lav, men lad mig hvile på heden.